Hej og velkommen. Det er iNice, og i dag der skal jeg vise hvordan man installerer Clay Soldier mod til 1.8.1. Til at starte med så ruller man helt ned på den, og selvfølgelig jeg skal nok putte et link i beskrivelsen. Men så ruller du næsten helt ned. Altså her der kan du også se hvordan du kan lave Clay Soldierne og heste og alt muligt. Så downloader du det. Du vælger selv, der er ikke rigtig nogen forskel. Lad os bare tage den her. Ja. Og du skal i hvert fald også bruge modloader. Og jeg putter også et link i beskrivelsen til den. Og download mod. Og så downloader du den ellers bare. Men det har jeg allerede gjort. Den ligger her. Og når du skal installere den, så er det bare at smide den ind i din... Ja. For at finde den her .minecraft, så kan du bare skrive... Så kan du bare finde kør og skrive /appdata. Eller du kan gå herned og skrive /appdata, så finder du den også. Så går du ind i bin. Bare trykker på den. Og så åbn med WinRAR. Så her der skulle gerne ligge sådan en meta-inf. Hvis I stadig har den, så slet den lige. Fordi at hvis den er der, så virker moddet ikke, og så får I bare sort skærm. Og så put alle de her ting her over ind i buildfil, og så skulle den ellers være download. Og det er det samme med modloader. Der trækker du også bare det hele over. Så det er ind. Og så på forhånd, så har jeg lige haft bygget en lille arena her, så I kunne se, hvordan man gjorde tingene. Det er alle de forskellige farver, man har, og hvad man kan lave. Man kan have sne Pegasus'er, og man kan bare have Dirt Horse og en Clay Destructor. Det er hvis du har for mange, eller du gerne vil fjerne alle dine Clay Soldiers, så bruger du bare den, så forsvinder de. I hvert fald, sådan her laver du dem. Altså clay og salt sand, tror jeg det udtales. Og så får du bare 4 normale. Og hvis du så skal gøre dem til andre hold, så bruger du alle de normale ting til at lave uld også. Det er præcis den samme måde, bare i stedet for uld, så ligger en clay soldier. Og når du skal lave heste, så bruger du bare dirt og salt sand. Så får du 2 dirt horse. Og ved snow Pegasus, så er det bare snow og salt sand og fjer. Og den her clay destructor, det var clay, stick og redstone. Og så har jeg prøvet at finde ud af alle de forskellige ting man kan give de der clay soldiers. Jeg ved, der er en ting her men jeg tror man også kan give dem, men jeg er ikke helt 100. Jeg tror du kan give dem gravel, så kaster de med stenene. Men i hvert fald, du kan give dem slime balls, så dem kaster de på deres fjende, og så står de fast. Og gunpowder, ligesom creeper, det springer i luften, hvis en modstander kommer. Og en enderpale, klager jeg ikke kan udtale det, men der, hvis du giver en fra for eksempel blå hold, så begynder den at vende sig mod blå hold og dig selv. Og glowstone, dust, det gør sådan, de lyser i mørke, og diamond. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det gør, men jeg tror, det bare er ekstra rustning. Iron ved jeg, at man kan give dem, men jeg ved ikke, hvad det gør. Men i hvert fald letter, det giver dem en armor, sådan til at sidde på brystet. Og redstone, det ved jeg heller ikke helt, hvad det gør. Men jeg ved, du kan give dem det. Gold ingot, det giver du, så kan du bestemme, hvem der skal være kongen. Og clay, så kan de genopleve deres medhjælper. Gravel, det var det der med, at de kunne kaste med ting. I hvert fald, ja, det havde jeg vist. Jeg snyder lige lidt hurtigt, og så tager jeg lige noget blå og noget. Skal vi tage rød? Så har vi blå hold.
Og rødt hold. Og se. Skal vi så ikke give dem noget... I hvert fald noget glowstof. Nu er det i hvert fald den. Nå ja, du kan i hvert fald også give dem sticks som våben. Hov. Nå. Det virker måske ikke helt det der med glow dust. Vi kan lige se om det er anderledes, når de ikke har noget rustning på. Nej, det var det ikke. Slime balls skal de også lige have på stykker. Sådan en der. Se, var der mere vi skulle give dem. Vi kan da prøve at give dem sådan noget af det her. Så kunne vi også give dem noget... Ja, skulle vi ikke bare prøve at give et team fra hvert hold? Noget? Ej, det gider vi ikke lige nu. Lad os starte se, så skulle de gerne løbe ud. Lad os lige tage sådan... Ja, der kommer de. Se, så kaster de sten efter hinanden for at... Og der er en, der er blevet ramt af noget slime. Slime balls. Men ellers så angriber de bare hinanden sådan her. Og sådan kan de ellers bare blive ved. Lad os lige prøve at give en herover en eller anden noget gunpowder. Så han ikke lige sådan der. Og der. Jeg vil ikke lige få en eller anden til at gå ud og vise sig med noget gunpowder. Der kom så ham med gunpowderen. Ja. Der var så en til. Men det var ellers alt for denne gang. Hvis I kunne lide videoen, så giv den en thumbs up. Og husk at subscribe på min kanal. Hej hej.